Jeg er en lille motorcykel. Det er jeg. Det tror jeg i hvert fald, jeg er. Hvorfor er der ikke nogen, der kører? Hvorfor er der ikke nogen, der kører på mig? Det er da underligt. Det kan være, jeg kun er en lille knallert. Nej, jeg er en motorcykel. Hvad skulle jeg ellers være? Der er jo ikke nogen, der har sagt, hvad jeg er for en. Hold da op, en ordentlig motorcykel. En ordentlig motorcykel, der står der. Så kan det være, at jeg kun er en trehjulet. Jo, jeg troede, jeg var stor motorcykel. Hvad er det, der ligger der? Jeg tror, det er lort. Det æder jeg.